fået kamera, mand. Venstre-regeringen planlægger at spare 10 milliarder kroner på uddannelse. Og alle de her unge, sammen med alle dem i Aarhus og Odense og København, de protesterer. De vil ikke være med til det, og det vil vi heller ikke i Radikale Venstre. Vi er på deres side, deres kamp er vores side. For husk, at når vi sparer på uddannelse, så saver vi den gren, vores børn sidder på. Det handler om mennesker.